Hej, jeg er Peter. Jeg sidder her på kontoret alene klar til at modtage jeres opkald. Jeg har lige talt med alle medarbejderne, og de vil godt mod og har fået indrettet deres hjemmearbejdspladser. Jeg vil gerne sige til vores kunder, at vi kommer ud til jer i den udstrækning, I ønsker det, og det er forsvarligt. Vi kan også lave det, som vi kalder fjerntilbud, hvor I sender os nogle oplysninger, og så udarbejder vi en overslagspris på grundlag af det. Vores montager fortsætter som planlagt, og jeg vil også i den forbindelse sige, at I måske skal overveje, om ikke netop nu er et godt tidspunkt at få lavet akustikregulering, så generer vi nemlig ikke nogen. Lad os håbe, det her snart er overstået, så vi kan komme i gang igen. Hilsen fra Alfa Akustik.